tid været træt af at være dansker. Jeg var træt af, at Danmark involverede sig i Irakkrigen. Jeg var træt af det ry, Danmark fik oven på Muhammedkrisen. Og jeg var træt af den måde, vi gennem nullerne behandlede flygtninge og indvandrere på. Men da jeg tog til Jordan sidste år, skete der alligevel noget, der fik mig til at tænke mig om næste gang. Jeg sad med min ven Rabia, som er fra Syrien. Vi røg en vandpibe. Og skulle nu til for tredje gang og snakke om, hvor dum Danmark har været i forbindelse med Muhammed-tegningerne. Men jeg vil gerne tænke mig om en ekstra gang. For jeg er egentlig stolt af at være dansker. Og jeg fortalte Rabia om, hvordan Danmarks humanitære arv har udfoldet sig under 2. verdenskrig. Da danske aktivister sendte jøder til Sverige for at undgå et dansk holocaust. Jeg fortalte ham om, hvordan Danmark var det første land i verden, der underskrev flygtningekonventionen. Fordi vi mener, at flygtninge ikke selv er skyld i deres situation, og vi har et internationalt ansvar for at stå sammen om at skabe bedre vilkår for flygtninge. Rabia fik det et helt andet indtryk af Danmark med den historie, jeg fortalte ham. Som jeg nævnte, var Rabia syrisk, og han var flygtning i Jordan. Nu er han flygtet videre, og han har valgt at flygte til Danmark. Han flygtede til Danmark, fordi at min historie har påvirket ham. Da jeg kom hjem fra Jordan, kom jeg med den her begejstring fra at have fortalt den gode historie om Danmark. Historien om Danmark som humanitær stormagt. Men jeg kom hjem til nye stramninger på flygtningelovgivning. Jeg kom hjem til Dansk Folkeparti, der blev endnu større for 5. gang i træk. Jeg mistede motivationen igen. Siden juli har jeg faktisk gået og været meget demotiveret. Men da jeg i går stod sammen med 35.000 andre medborgere, danske medborgere, i opposition mod regeringens seneste stramninger på flygtningeområdet, fik jeg fornyet håb. Venner, tiden er nu inde til at gribe det her momentum. Flygtninge skal have bedre vilkår i Danmark. Flygtninge skal have bedre vilkår på verdensplan. Tak fordi I lyttede med.